young kid stepped in from the cold. He ordered up a drink. He said, "Don't look surprised, old man, I'm older than you think." Hvad så? Hvad laver du? Skal I være med på 10 gange 110 meter hæk? 110 meter hæk? Hvem har løbet det? Jeg er frisk. Jeg har da løbet 110 meter hæk i hvert fald. Men du er frisk også, Per? Til hver en tid. Det er godt. Ja da. Hvad var det, han hed? Ham den anden, vi havde i klubben dengang? Ham ja. lille. Nej, ham stod meget høj. Meget lang overkrop i hvert fald. Det er rigtigt, ja. Michael Borges. Michael Borges, ja. Jeg var da meget god til det. Ja, han løb en 100 meter hæk, kan jeg huske i hvert fald, på nogenlunde god tid. Ja, der var hækken også lav. Ja, men det var fordi, han havde den der lange overkrop og de korte ben. Nå. Og jeg kan da huske i hvert fald, at han, når han løb konkurrence der, så var hans hæk var lavere end konkurrenternes. For så lavede han den der hver gang, du ved, han røg ind i og faldt. Ja, han løb også meget feminin, gjorde han ikke? Og han løb sådan lidt. Ja, der var noget. Ja. Så jo, det er rigtigt. Ja, det er så rigtig. Ja. Michael, tillykke med de 50 år. Tillykke med fødselsdagen. Ja, og have en rigtig god fest. En hilsen fra Per Hackmann og Kjeld Dufke og Frank. Ha' det godt. Han brænder for det, han er energisk, han taler for hjertet. Alt hvad han laver er for hjertet, og respekt for det. Han skriver det helt selv, han laver beatet selv, han har idéer, og han starter som opvasker, og han er fed. Tak for det. Jeg blev helt rørt